Jeg vil gerne snakke om nogle forskellige energiformer, og så også nogle ting, vi har lavet i klassen, nogle forsøg og nogle beregninger, som er relateret til blandt andet termisk energi, og så til sidst også introducere en ny form for energi, vi ikke har snakket om i klassen. Yes. Termisk energi, det er en energi, vi ser rigtig ofte, når vi bare generelt snakker om energi, og den er bygget op ligesom af en hel masse små partikler, som bevæger sig rundt med rigtig høj fart. Og jo hurtigere de her partikler bevæger sig, jo hurtigere er det, der hedder bevægelsesenergien, og dermed også temperaturen for det stof, som partiklerne nu opbygger. Det vil så sige, at når der for eksempel er noget meget koldt, hvis det er noget is, så står de her partikler i et fast gitter og bare vibrerer lidt. Og når temperaturen så stiger, så river de her partikler sig ud af gitteret og begynder at ramme ind i hinanden og ligesom få højere og højere fart, og dermed også en højere og højere temperatur. For eksempel i vand, så bevæger de her partikler sig rundt, dog har de stadig lidt tiltrækningskraft til hinanden, som giver den her flydende form. Teoretisk set kan partikler godt stå helt stille, hvis de når det, der hedder det absolutte nulpunkt, som er kendt ved minus 273 Kelvin, men det er faktisk ikke gjort praktisk endnu. Så har vi også en enhed, vi skal bruge for varmefylde, som er kendt ved C lige med V gange J divideret med K kilogram gange Celsius, og varmefylden den er kendt ved C. Watt er W'en, som er energien, joule er J'et, som også er energien, og kilogram de der kg, som er massen, og C er Celsius, altså graderne. Og så kigger vi også på den formel, der hedder E lige med C gange M gange delta T, som er den E-energi, der skal tilføres. Og der er E-energien, og C det er graderne i Celsius, M det er massen i kilogram, og delta T som er temperaturforskellen. Nu skal vi så bruge nogle af den varmefylde enhed, vi lige kender, og den formel i en beregning for en faseovergang. Bare lige for at forklare faseovergang, det er, når vi opvarmer et stof, så ændrer den ligesom for eksempel hvis du opvarmer noget fra is til vand, så ændrer den ligesom den her stoffet fra noget flydende, eller fra noget fast til noget flydende. Og det betyder, at der skal tilføre noget ekstra energi, end bare lige det til at opvarme stoffet til ligesom at ændre stoffet også i dens form. Der kigger vi først på den form, vi lige har kendt ved E lige med masse gange temperatur gange, eller masse gange temperatur gange temperaturforskel. Og så er der også noget af det, vi lige skal kigge på, der hedder varmekapacitet. For eksempel hvis vi kigger på det, der hedder C-vand helt over til venstre, så står der 4186 joule over kilogram i Celsius, eller gange Celsius. Og det betyder bare, hvor meget joule, der skal til at varme 1 kilogram 1 grad op af vand. Og det er så 4186. Og med is er det 2100, og med damp er det 1860. Det er alt sammen noget, vi kommer til at bruge, når vi laver faseovergangen her. Så er der også ude til venstre kendt to formler, som er det, der hedder smeltevarme og fordampningsvarme. Og det er også noget, vi kommer til at lægge til, når der sker den her faseovergang, for den her ekstra energi, som skal bruges til at ændre stoffet. Ja. Først vil vi gå fra minus 5 grader, eller det vil sige, vores starttemperatur er minus 5 grader, hvor vi gerne slutte med en temperatur på 140 grader, og vi har en masse på 6 kilo. Så først går vi fra minus 5 grader til 0 grader. Der putter vi tallene, vi kender, ind i vores formel, som regner energien ved den, vi kender ved termisk energi. Og der tager vi 6 kilo gange 2100 joule gange 5 grader og får 66.000 joule. Og så skal vi så bruge den her smeltevarme, som altså er fra stof til væske. Og den lægger vi sammen med vores masse for at finde ud af, hvor meget der skal til for at få ændret den her faseovergang. Det kommer så i kilojoule, så derfor skal vi lige gange med 1000 for at ændre det til joule. Og der får vi så et tal der står med. Så nu vil vi gerne regne fra vand til damp, og så igen gør vi det samme, når vi putter tallene ind. Denne gang med varmekapaciteten for vand, og lægger det sammen. Og så er der igen en faseovergang, denne gang med fordampningsvarme,
som vi lægger sammen, og igen, da det er i kilojoule, så skal lige i gang med 1000 for at få det i joule. Alle de her tal lægger vi så sammen, og dem får vi så den energimængde, der er taget for os at varme et stof på 6 kg fra minus 5 grader til 140. Et forsøg, som vi har lavet i klassen, er med nyttevirkning, og det er meget relevant til termisk energi. Formålet med nyttevirkningen var ligesom at bestemme forskellige opvarmningsmetoder og konkludere, hvad for en af metoderne, der har sin bedste nyttevirkning af den energi, vi bruger. Når vi kigger på opvarmning af vand i forsøget, har vi netop også at gøre med den her partikel eller bevægelses. Vi snakker med partikler, når det er termisk energi, så derfor er det meget relevant til det, og dermed er der også en ændring i temperaturerne. Når vi snakker om nyttevirkning, er det også snakket om det der varmetransport. Så når vi for eksempel tog en af de ting, vi tog, var elkæden, og prøvede at varme noget vand op, så sker der det, at vi prøver at finde ud af, eller så sker der ligesom varmetransport fra elkæden til vandet. Og så prøver vi så at finde ud af, hvad for nogle af de metoder, vi brugte også blandt andet mikroovn, og finde ud af, hvad der er bedst, og hvad for en, der udnyttede energien på bedst mulig måde. Yes, og så den sidste energi, jeg lige vil snakke om, det er strålingsenergi, noget vi ikke har arbejdet med i klassen. Og der er 7 forskellige strålingstyper for resten af strålingsenergi. Noget, vi ser en hel del i hverdagen, blandt andet sådan i mikrobølgeovne og i solen og i et bål. Det er sådan, at der er 7 forskellige strålingstyper inden for strålingsenergi. Nogle af dem, som vi ser, har vi set i mikrobølgeovne osv. Og den dannes ligesom ved, at der er et elektron i et atom, som springer fra det, der hedder en exciteret energiniveau til et lavere energiniveau. Hvilket er lidt forvirrende at snakke om, men det er bare nogle forskellige energiniveauer, der springer fra for at skabe noget energi. Så som nævnt er der forskellige strålingstyper, og forskellen mellem dem er deres bølgelængde. Det er nemlig sådan, at alle strålinger har en bestemt længde på en bølge, som har en frekvens og en bølgelængde. Frekvensen den måles så i hertz, som er det der H, som er antal sving per sekund, og bølgelængden det er jo bare længden på bølgen. For at regne det, så bruger vi en formel, og den hedder EF. Jeg kan lige se, jeg glemte at skrive F der på PowerPoint, men den hedder EF lige med H gange C divideret med det, der hedder lambda, som er det tegn dernede. Og EF, det er energien for fotonen med bølgelængden lambda. Og H, det er Planck's konstant, som også er et givende tal, som ikke er relevant lige her, da vi skal putte nogle tal ind. Men så er C også, det er lysets hastighed, noget som vi sjovt nok også lige har arbejdet meget med i fysik. Det er 2,998 gange 10 opløftet til 8 meter per sekund. Og det dividerer vi så med den her bølgelængde, som er givet ved tegnet lambda. Der kan vi så putte nogle forskellige tal ind, og så regne ud af, hvad for en strålingstype det er, og hvor meget energi der er givet. Ja, det var det, jeg havde at sige omkring de forskellige energier. Ja, tak.